Inden foran Gamle Kongevej 136 foran Jyske Bank, der holder der en bil fastparkeret, hvor der står Jyske Bank står bag organiseret kriminalitet. Jeg har tilbudt Anders Dam at flytte bilen, og jeg har også tilbudt Anders Dam, hvis han mener, der står noget på bilerne, som ikke er rigtigt. Så har jeg tilbudt Anders Dam, at jeg kan tage ham i hånden og gå ind på politistationen og politianmelde mig, Carsten Storbjerg Skorp, for at skrive noget, der ikke er rigtigt om Jyske Bank. Men hvis Jyske Bank har lavet kriminalitet, så skal de selvfølgelig ikke politianmelde mig. Men Anders Dam, det her er tilbud til dig. Jeg vil meget gerne holde dig i hånden og følge med ind på politistationen. Så kan du politianmelde mig, hvis du vil og tør. Men du skal selvfølgelig kun gøre ved politianmelde mig, hvis du ikke har lavet, eller Jyske Bank har lavet bedrageri, dokumentfalsk, vandhjælpen og alt muligt. Men du kan bare komme. Jeg er ikke bange for dig. Jeg håber ved Gud, du er bange for mig. For jeg kan det nok lykkes.